Jeg har stadigvæk ikke rigtig forstået det, fordi jeg synes, det er en fantastisk ærbar pris. Og jeg kan slet ikke forstå, at nogen har syntes, at jeg fortjener den eller er kvalificeret til den. Men når det nu skal være, så er jeg jo også meget dybt taknemmelig over det. Jo, ikke mindst fordi, at jeg nu kan få lov til at sige i min takketale, sige tak. Ikke for prisen, ja, det skal jeg vel også, men det er meget mere, hvad universitetet har betydet for mig og mine. Og hvad det har betydet for mig dengang, og også i hele mit aktive liv. Vi var de første i familien, der blev student. Det her universitet, det var ikke noget, der ellers havde ligget som en mulighed i vores familier. Men nu fik vi en studentereksamen, og den gjorde, at alle kunne komme ind på Aarhus Universitet. Alle. Var det ikke en gave at få? Det her, jeg prøver at tåre i øjnene, når jeg fortæller om det. Men der stod Aarhus Universitet og sagde velkommen. Vi synes, det var en lidt hård studiestart indimellem. Men så var der en dag en i min gruppe. Det var i øvrigt Annie Vesterby, som i dag er professor i retsmedicin, som kom og fortalte os, nu har jeg fundet noget rigtig godt ved Aarhus Universitet. Og hvad var så det? De har varm kakao i kantinen på Kemisk Institut. Og så var der den her fantastisk hal, der hedder Vandrehal, men dengang var det også for os jo stoppestedet. Så kunne man se, hvem der var helt nye og uerfarne, og hvem der bare kunne det her hus uden af. Det kunne man se på gangen, for de erfarne, de smækkede bare dørene op, vidste på forhånd, hvilken retning den enkelte dør skulle åbnes i. De er nemlig forskellige hele vejen igennem bygningen, mens de nye stod og fumlede med dørene en rumtid, inden de også havde fået rutinen ind. Jeg blev rigtig glad, da jeg erfarede, at Aarhus Universitet overtager Aarhus Kommunehospital. Fordi, som jeg også har forklaret, så har jeg hele mit liv opfattet de to enheder som en fælles enhed. De er bygget af samme arkitekt, de har langt hen ad vejen haft samme formål. I mit hoved der har det været den røde by og den gule by, men ellers en fælles by i virkeligheden. Jeg er meget glad for at modtage den pris, og meget beæret.